kanskje snakke om noget, som er nok så utraditionelt for en bank at snakke om, nemlig kunstig intelligens. Og skal fortælle lidt omkring, hvordan vi bruger det her i banken til andet end at lage sådan morsomme videoer. Men også prøve at svare på spørgsmålet om, hvorvidt AI er din bedste ven eller din værste fjende. Snakker omkring kunstig intelligens, så plejer jeg at sige, at der ligesom er 3 kategorier af kunstig intelligens. Det, som er snæver intelligens, er det, som er alt det, som vi har lagt til den dag i dag. Det vil sige, at vi har ikke opnået den kategorien, som hedder for generel intelligens eller superintelligens endda. Alt fra Siri, som du har i eller i iPhone, til ChatGPT, til Tesla sine selvkørende biler og alle disse ting her, det ligger i snæver intelligens-kategorien. Generel intelligens har vi ikke opnået endda. Nogle mener, vi er vældig godt på vej, og der ser et gennembrud inden for de næste 5 årene. Men jeg er lidt mere skeptisk end det. Men der er ikke noget tvivl om, at vi begynder at nærme os ganske bra. Superintelligens er jo et område, som vi ikke har opnået, og nok ikke kommer til at opnå inden for de næste 120-125 år. Men det karakteriseres bedst som, hvis I har set filmen Matrix eller Terminator eller disse her, hvor at disse kunstig intelligenssystemerne snakker sammen for ligesom at optimere deres eksistens. Så det er som vældig science fiction, den biten der. Men der er en ting, jeg gerne vil trække frem her, og det er Citizen AI, eller det man på norsk kalder for borger AI. Og det handler lidt om, at kunstig intelligens i dag er ikke noget, som kun er forbeholdt matematikere og data scientists og disse her, men det er faktisk forbeholdt den gennemsnitlige nordmanden, som bor her. Og det er fordi disse teknologierne er blevet tilgængelige på en måde, så vi alle sammen kan bruge det. Og det ændrer konkurrencebilledet betragteligt. Fordi før i tiden, hvor du skulle have store IT-afdelinger, og du skal have vældig mange folk til at jobbe med det her, så kan enhver, også en liten gründerbedrift, jobbe med disse her, og det jævner lidt ud spillet i forhold til konkurrence. Jeg ved, som har brugt Copilot og GPT, det er en form for agentic AI, som skal hjælpe dig i din hverdag eller inden for privatlivet. Nogle af de, som faktisk har adopteret det her vældig, er SoMe-platformene. Det der ser på nu er avatarer. Det her er ikke ægte mennesker. Men teknologien er blevet så ufattelig god, at de faktisk går hen og lager content på vegne af os, som vi sidder og konsumerer og liker og kommenterer på. Disse 2 profilerne her har flere millioner af følgere, og det er gået hen og blive et big business. Hvis vi skal prøve at se lidt på etikken rundt det her, så kan man jo så godt diskutere det etiske i det her, men der er faktisk ganske mange selskaber, som faktisk også har gået på en smæld. I 2018 så stod Amazon på en konference rundt recruiting og skryttede af deres algoritme for at rekruttere ansatte. Det vil sige, når de lavede ud en søgning, så fik de jo tusindvis af søgere, og så brugte de kunstig intelligens til at filtrere det her. Problemet med det var, at deres algoritmer var biased mod mænd. Fordi det er hovedsageligt mænd, som jobber inden for lager og inden for teknologi, så de ansatte jo næsten ingen kvinder. Og de fik ganske mye pæs for den løsning der, om at komme ud med en officiel undskyldning. Replika er et andet eksempel på, hvordan man kan bruge virtuelle assistenter til folk, som gerne er ensomme, eller trænger nogen at snakke med. Hvis I har set den filmen Her med Joaquin Phoenix, som dater sådan en via kunstig intelligens, så er det her et godt eksempel på, hvordan man kan sidde og skrive frem og tilbage med den her, og gerne få opfyldt den, eller blive lidt mindre ensom. Problemet med den var, at folk faktisk gik hen og blev forelsket i den, og måtte skrive indlæg på sociale medier om, at nu var de lei sig, fordi de indså, at det her var ikke ægte. Og der er en hel tråd inde på Reddit, hvor de ligesom tilkendegiver deres frustration. Og så har vi Amazon en gang til. Mange af jer har sikkert en type Amazon Alexa, eller en Google Home, eller et eller andet i den retning derhjemme. I dette tilfælde her, så var det en 12-årig svensk jente, som spurgte den om at lage en lag, fordi hun kædede sig ikke. Og der foreslog den, at hun skulle tage en mønt og prøve at stikke ind i støbslet på en stikkontakt, for at se, om hvor nærmere hun kunne få den, uden at forstyrre. Det var en TikTok-trend,
som den havde plukket op, og bare videreformidlet uden brug af filter. Hvorfor er det, vi ser disse ting her? Jo, det er, fordi kunstig intelligens i dag ikke er reguleret. Selskaber kan bruge det sådan, som de vil, og de kan lage produkter og tjenester, sådan som de nu engang tænker er bedst. Og det bliver reguleret en gang i 2026, så vi er på vej i den rigtige retning, men der er et stykke vej at gå. Det er derfor, når vi i Sparebanken Sør-Norge skal jobbe med kunstig intelligens, så jobber vi med etisk og korrekt og forsvarlig brug af kunstig intelligens. To eksempler, jeg skal komme med her, er under corona, hvor vi lancerede Conversational AI direkte integreret ind mod Kjernebanksystemer for at kunne indvilge afdragsfrihed. Der var mange, som blev permitteret, der var mange, som mistede jobben og ikke klarte at betale lån. Og der kunne vi indvilge afdragsfrihed på under 2 minutter, 100% autonomt, uden brug af et eneste menneske. Et andet eksempel er legitimering af dokumenter. Det er jo sådan, at når du skal have et lån, så skal vi vide, hvem du er. Du må have pas eller førerkort og alle disse tingene her. Men som du ser, så er vældig varierende kvalitet på dette her. Så Finanstilsynet sagde, dere må kvalitetskontrollere dette her. Og der tænkte vi, okay, hvad skal vi gøre? Skal vi sidde og se igennem 500.000 dokumenter en for en? Det går ikke. Skal vi ansætte studenter til at gøre det? Det er ikke så fint gjort mod det. Så vi tænkte, okay, vi kan bruge computer vision til at gøre det. Så der drog vi ud al information, billede, tekst, om det var et legitimt billede, scannede det, og billederne en sandsynlighed, altså en kvalitetsscore ret og slet. Og der kontaktede vi alle de, som havde en score, som var dårligere end 70%. På den måde så effektiviserede vi de interne processerne, og vi klarte faktisk at ikke marse på kunderne unødvendigt, som skulle komme ind til kontorerne og relegitimere sig. Det er kult at se, at vi som en liten bank faktisk klarer at konkurrere med de største på Wall Street. Og det viser igen, hvordan denne teknologi er tilgængelig for ekstremt mange mennesker, og at konkurrencebilledet har ændret sig betragteligt. Du kan som liten SMB eller liten gründerbedrift opnå ekstremt store konkurrencefordele op mod større selskaber, og gerne endda bedre, fordi det tager tid for store selskaber at implementere teknologi. Men hvis du er et lille gründerselskab på 5 mennesker, så bevæger du dig mye raskere. Det er jo lidt supertankeren mod speedboaten, ikke sandt? Og så den sidste biten, i forhold til, hvordan det påvirker individet. For det, som vi jagter, det er jo effektivitetsgevinster. Og jeg har jo skrevet masser af skilterne her, men der er jo ikke nogen tvivl om, at man kan øge effektivitetsgevinst op mod 40%, arbejdskvalitet op mod 20%, og du kan få 8-9% mere givende arbejdsopgaver. Der er ikke nogen, der gider at sidde og gøre den samme opgave igen og igen og igen og igen. Du har lyst til at få variation i hverdagen. Men vi må ikke være ret for, at den kunstige intelligens kommer til at tage over vores arbejdshverdag. Det er derfra en forelæsning, jeg var på Universitetet i Barcelona. Og der ser I, fuld automatisering af al arbejdskraft har en tidshorisont på cirka 125 år. Hvorfor tager jeg det her op? Jo, fordi jeg synes, at det, som man hører om i medier, er alt for polariseret. Diskussionen trænger lidt mere nuancering for at forstå, hvad det er, der egentlig ligger bag. Og så kan det godt være, at vi ligger lidt foran denne kurven. Det kan godt være, at vi ligger lidt efter denne kurven. Så præcis er den ikke. Men det giver et lidt mere retvisende billede om, hvorvidt man skal være ret for denne teknologien her, eller man ikke skal være ret for den. Og så ser vi jo, baseret på det eksempel, som jeg akkurat har vist, som vi har implementeret i banken med brug af GPT, at trenden er ganske klar. Vi fik Sintef til at gøre en undersøgelse, og vi ser, at blandt de personer, som bruger løsningen, så sparer de i gennemsnit cirka 82 minutter i ugen. Og det er jo en enorm effektiviseringsgevinst for en bank som dette her, hvis vi kan få flere til at adoptere teknologien. Det som jeg ønsker, der jeg skal tage med det herfra, som jeg prøver at snakke lidt mere om, er, at implementering og adoption er 2 forskellige ting. Det betyder, at når dere implementerer teknologien, så kan I ikke forvente, at folk bruger den. Fordi implementeringen handler om den tekniske infrastrukturen. Det handler om licenser.
Det handler om personværn, det handler om datakvalitet og disse tingene her. Det handler om at tilgængeliggøre teknologien. Adoption handler om menneskelig adfærd. Det at kunne se, hvordan du kan bruge teknologien ind i din arbejdshverdag. Hvordan du kan øge din digitale forestillingsevne. Fordi for os, som jobber med teknologien, jeg ved nødvendigvis ikke, hvordan en bankrådgiver jobber, hvilke konkrete arbejdsopgaver det er, de sidder og gør. Så jeg er 100% afhængig af nogen, der kan fortælle mig, hvordan det her fungerer, kombineret med, at jeg skal kunne svare på spørgsmålet, what's in it for me? Hvis jeg klarer at gøre det, så opnår man den gevinsten, når man kobler teknologi, menneskelig adfærd, og kan opnå de gevinsterne, som man nogle gange har. Jeg kan sige så meget, at med de 500 personer, som på daglig basis bruger GPT, så svarer det til en kost eller en effektiviseringsgevinst på ret under 70 millioner for denne banken her. Men, wow, eller ja, kult. Men vi er jo 2.500 ansatte i banken, ikke sandt? Så lidt af det, som jeg jobber med, det er ligesom at sige, hvordan kan jeg øge fra de 500 til 2.500? Hvis jeg klarer at gøre det i løbet af 6 år, så bliver effektiviseringsgevinsten ikke 69 eller 70 millioner, den bliver 200 millioner. Og hvis der er noget, banker bliver målt på, så er det effektivisering og kostnadsprocent. Så alle banker bliver målt på, jamen, hvor effektivt er det til at drive businessen. Dette her er et konkret værktøj for at drive mere effektivt og få en bedre OPEX over tid. Så for at kunne svare på spørgsmålet om, hvorvidt AI er din fjende eller ven, indtil videre så vil jeg sige, at det er en ven. Det kan være med til at effektivisere dine processer. Det kan gøre, at du kan nå ud til mange flere mennesker, end det du kunne før. Du kan bruge det som et værktøj til at drive din toplinje og reducere din bundlinje. Men du skal gøre det på en etisk forsvarlig måde. Du skal gøre det på en ansvarlig måde, for ellers så kommer du i klemme med datatilsyn, GDPR og disse ting her. Men heldigvis så er det ikke særlig vanskeligt. Det, som jeg har grund til at nævne disse ting her, er, fordi jeg er vældig optaget af, at denne region får et realistisk syn på, hvad det koster at drive disse her teknologierne. For ofte så føler man, at prisen bliver skruet op i vejret af konsulenthusene, og de skal implementere det. Men egentlig så er det teknologi det mindste problemet. Det problemet er oftest kultur, ledelse, tilgang på ressourcer osv. Men teknologien er sjældent problemet for at tage disse tingene her i brug. Jeg tror, der er ikke nogen tvivl om, at den kreative branche har en udfordring. Og det synes jeg er vældig synd, fordi at det mister jo lidt, at altså, du skal tænke på, kunstig intelligens finder ikke op noget nyt. Kunstig intelligens reproducerer bare det, som den har lært fra før af. De originale idéerne sætter op i hovedet til os mennesker. Så det er jo lidt synd, hvis vi bliver ved med at følge disse AI-avatarerne på sociale medier, eller køber AI-genereret kunst, eller lytter til AI-genereret musik. Det er ikke noget nyt. Det er noget, som altid, eller som er blevet kopieret fra noget andet. Men jeg vil sige, at den kreative branchen, ja, absolut. Inden for, hvad kan man sige, teknologi, altså de rapporterne, jeg skitserede før, siger jo retail, bank, og gerne en del consulting, som bliver til at blive truffet af dette her. Men jeg synes, du er vældig bra i din formulering, for det handler om omskolering. Det handler om at bruge teknologien på en anden måde. Vi er ikke der, at den kan være 100% autonom endda, men det handler om at se, hvordan human in the loop løsninger klarer at bruge det på en god måde. Men den kreative branche